Daniel bryder sig ikke som 22-årig af flest. Når han får fyraften fra sit civile job, tager han for alvor arbejdshandskerne på. Han er nemlig frivillig i fodboldklubben Løjt IF, hvor han yder en indsats så imponerende, at den vil kunne tage pusten fra de fleste. Prøv bare at tage løben imod lidt på forskud. Jeg er træner for U14 piger, U16 piger, U18 piger og så vores senior C3-hold. Og derover så er jeg også kampfordeler i klubben. Og så står jeg hvert år for at arrangere vores fodboldskole, hvor vi har 128 deltagere, og det har jeg gjort siden jeg blev 18. Så har du også glemt at sætte dit, har du ikke det? Fire trænerjob og en række administrative opgaver lyder måske så meget. Og Daniel Bruders vurderer det også selv, at han bruger en del timer ved idrætsanlægget i Løjt. En 15-20 stykker måske, hvis det kan gøre det. Det er jo hver dag, når jeg kommer fra arbejde her, sådan fra 4:30 til en... Ja, tit der bliver den der 9-10 stykker om aftenen. Og plus kamp hver weekend. Ja, der er nok at se til. Fordi vi i weekenden skal spille 4-4-2, det vil sige, at det er en lidt anden måde, vi skal presse på måske. For at blive mulighed for en af de spillere, som Daniel Bruders er træner for, vurderer også, at det vil være et hårdt slag for klubben, hvis han pludselig skulle finde på at trække frivillighedsstikket fra den ene dag til den anden. Det er klart, at det vil nok kræve en 7-8 personer, der kommer ind for at skulle udfylde det arbejde, han gør her i klubben. For han er her uafbrudt, og så snart han får fri fra arbejde, er han til klokken 11 om aftenen eller sådan noget. Og den fritid, han så har derhjemme, der sidder han og forbereder de træninger og kamp, som der nogle gange ligger for dagen. Men hvad får en 22-årig ung mand til at bruge størstedelen af sin fritid på at være frivillig i en fodboldklub? Jamen, fordi det er sgu en fornøjelse at se alle de glade unger og se dem udvikle sig over årene. Og man kan mærke, når man kan give den der gnist videre, som man selv har for spillet, ikke? Det er sgu en fornøjelse. Det er dog ikke alle Daniel Bruders jævnaldrende, som helt forstår, hvad det er, der driver den ukuelige fodboldfrivillige. Altså for eksempel, når jeg skal til kamp med søndag morgen, og de andre de skal i byen, ikke? Og så er det... Hvorfor gider du at tage med nogle 14 piger til Fredericia for at spille en kamp søndag morgen? Men, hvad siger du så til dem? Jamen det kan de jo slet ikke sætte sig ind i. Jeg siger til dem, at det er fordi, jeg synes, det er pisse sjovt. Ikke? Og fordi de her piger, de går op i det på samme måde, som jeg selv gør det. Og de gider at give den en skal, og de gider at bruge noget tid på det. Og dem, der gider at bruge noget tid på det, så gider jeg også godt at bruge noget tid på dem. John lægger af til Bobby, og Bobby lægger den langt til John. Ingen tvivl om, at Løjt IF og Daniel Bruders er tæt connected. Derfor var det også en hård oplevelse for den unge ildsjæl, da han for et par år siden tog på jordomrejse i 2 måneder. Det er nok også det eneste afbræk, jeg har haft over en længere periode, som over de sidste 8 år. Det er for en gang, jeg har været 2 måneder væk. Og selvfølgelig savner man sin familie, men jeg savner også fodbold mest, tror jeg. Var det hårdt at undvære fodbolden der? Ja, det var det sgu. Det var det. Jeg glæder mig godt nok til at komme hjem.